Vi tager lidt om unit. Nu er det her sådan i worst case scenario, og der er vand ud over det hele, og I ikke ved, hvad jeg skal gøre. Så den grønne, det er vand udhagen. Den kan man dreje 90 grader. Så er der lukket for vandet til himlen. Det kunne ske en dag, der er et eller andet, der springer væk. Så. Den anden er luften. Så det er samme procedure. 90 grader. Yes. Der sidder også en sikringsholder hernede. Der skal en ligekæve skruetrækker i. Det er den, der styrer strømmen til hele unit. Så hvis den går, så er der ikke noget strøm. Jeg ser nu, kan jeg ikke engang få den ud. Lille glassikring. Har vi sådan et lille tip. I har også nogle her, jeg har så også klaver. Jeg ved ikke, om I nogensinde har fået noget at vide omkring det. Udsikring og sådan noget. Man kan teste sådan en sikring her med sin telefon. Så man kan bare forbinde sig igennem. Det vil sige, det er ligesom batterierne. Ja, så er der hul igennem sikringen. Så hvis det ikke virker, så er den sprunget. Lige kan skruetrække og dreje ud. Se en ny sikring i. Og i uniten. Man kan sige, der er jo ofte en grund til, at sådan en sikring springer. Ja. Men nogle gange, så er det også bare, ja, ingen ved det.